Hvad siger der? Det er majskostrotten.dk her. Ja, og i dag der skal vi prøve at se, om vi kan lave det kan jo på Recure Heist. Som to mennesker. Fuld stealth. Men med bonus, hvad det hedder. Hvad det hedder. Elite Challenge. Det vil sige, at vi skal klare den på en kvarter. Vi skal ikke fail nogen hacks, og vi skal gøre det, hvad det hedder. Og vi skal have fulde loot bags. Så det bliver noget en challenge. Men lad os se, om vi ikke kan klare det. Så som I kan se, så er det simpelthen ubåden, vi bruger til at komme ind. Fordi det er den hurtigste vej. Det er også den bedste vej, er jeg ret sikker på. Jeg kan faktisk ikke se, om jeg fører mig fuld hastighed. Åh, det gør jeg. Det er bare, når man ikke har noget at kigge på, så kan man ikke se, om man gør det fuld hastighed. Wait, er det en båd oven på vandet? Vi skal lige passe lidt på med, så. Ja, det er sådan dobbelt så hurtigt, som hvis man har en båd, måske. Der skal jeg også dykke ned. Ja. Der er da ikke, jeg tager en død person. Ja. Og vi har shotguns med silencers. Okay. Og det er autoshoot af shotty, så det ikke være et problem. Og vi har også maskinpistoler. Så jeg tænker, det burde være fint. Sådan der. Jeg ved ikke lige, hvor fanden min karakter den svømmer ham. Jeg tror ikke, jeg så svømte den bare stik modsat retning. Ja, se. Cool. Men den køller bare helt bunden. Ah, ja, okay. Okay, vi har faktisk ikke så meget bønder med den. Du kan kigge her. Jeg tror faktisk kun, vi har to steder med gold. Har du ham? Åh, min telefonalarm. Ja. Double tap for at være sikker. Ham her, han kommer. Pas på, Felix. Ja, det var det, jeg kunne lige tænke om. Så fortsæt med at gå, man går. Kom her, han. Hvordan? Nå, det var ikke lige det, så. Ellers så kan vi bare gøre det. Jeg hedder... Ja, at vi hacker os ind. Han har den ikke. Så med mindre ham den anden, han har den, så hacker vi os bare ind. Bare brug din shotgun, fordi det... Hvis, selv hvis du misser, så dør han. Hej, han havde det heldigvis. Okay, jeg går bare ned igen så. Ja. Okay. Jeg tror altid, man bliver opdaget med det samme, når man lige hører det. Ja. Yeah. Det er fucking træls. Jeg ved ikke, om det er for at skræmme en, at de har lavet det. Jeg vil altså lidt skræmt. Ja. Okay, jeg kigger lige, hvor vi har gold her nu. Ja. Ja, vi har gold ind i vaulten, og så har vi et hus. Tak.
tager vi på enkelt? Jeg skal lige kigge, har vi gold nogen sted? Eller coke? Ja, jeg mener, vi har coke et enkelt sted under pavnen. Så nej. Penge er vist lige så meget værd som malerier. Hvad er den gange 2? Det er 36. Ja, penge er lige så meget værd som malerier. Vi løber så lige et par. Jeg begynder bare at pække guldsød. 3, 2, 1, nu. Skal vi tage pendingen, eller? Nej, bare lad pendingen være. Vi har kogt noget på havnen. Okay. Og penge, det er ligesom meget værd, men... Ja. Så... Ah, okay, det. Jeg tænkte helt ikke, hvor safe den skal ind til. Var det ikke også en guldlame eller et eller andet med diamanter på, eller hvad var det? Nej, guldlame. Jamen, var det ikke et eller andet med guld? Nå, det er den der, ja, kenguru ting. Ja, det. Men det, jeg tror, det er ligesom diamanter i Diamond Casino Heist. Det er sådan en speciel ting, der kun er under specielle begivenheder. It is visible from space. They got pebble. Der kommer sådan en ting, man kalder en juggernaut, ja. Bare one-tap ham. Afsted. Vi skal over til guldet. Okay. Det var fandme lige ved at blive farligt, det der, mand. Jeg kom til at løbe for langt. Skal jeg bare tage guldet fra start? Ja. 3, 2, nej, lad mig gøre det. 3, 2, 1, nu. Nå, er det kun dig, du gør det, eller? Ja, men, nej, men det er fordi, så koken. Det er bare, det giver ikke nogen mening, at vi skal til at bytte rundt. Du kan egentlig bare begynde at løbe ud, tænker jeg. Løb tilbage. Jeg er på vej. Pas på ham der. Ja, jeg ved det. Jeg står bare lige venter om baby. Vi kan ikke se ham. Kan han ikke komme ud op her? Nej, han går sgu længere. Okay, så går vi her. Han er klar. Lige snart er han forbi kameraet. Der er han. Der. Jeg tror lige. Ja, jeg tror også lige. Tager du ham ved bilen? Ja. Nej. Okay, jeg tager ham herovre ved træerne. Er du klar? 3, 2, 1 nu. Godt. Jeg går lige op og får ham ud af verden. Jeg stiller mig lige bare herovre. Ja. Okay. Det er sådan, altså jeg tror nærmest det er umuligt at fælde shot med den her, fordi den skyder sådan mange skud i hovedet. Ja. Ja. Jeg tror lige at du... Ja, jeg tror også lige at failede, mand. Jeg tænkte lige, Ja, men det var fordi, at første gang jeg sigtede i hovedet, men min gun den ramte væggen. Den var for langt nede, min gun. Men den der machine pistol, den er faktisk meget god, og shotgun er god close range, så... Jeg tror det er det loadout, vi kører med fremover. Jeg tror, den er knap så god til vagtårn, men det er, hvad det er. Altså, maskinpistolen, den kører, den har jeg også i det, online. Ja. Vi kigger lige, er der coke nogen steder? Ja. Ja, har du så, kan du se coken? Nej, okay. Nå, jeg kører vej, så. Eller, vis vej. Hvis du lige venter. Jeg har lige sat waypoint til koken. Nej, det kan jeg heller ikke. Det forsvandt. Skynd dig.
slet ikke engang se det på mappet. Jo, nu kan jeg se koken. Mm. Alright. Alrighty. Wow. Ja, men jeg kan ikke se ham over på hjørnet, man. Det er faktisk lidt et solsproblem. Han venter om. Vi skal lige passe på herovre på den anden side. Ja. Kan vi få ham med ud på nogen måde? Og så koken. Så kok. Der er også hashen. Hvilken er koken? Det er den der til... Det er den der, ja. Du starter egentlig bare. Se om du har plads til det hele. Det tror jeg måske, du har. Og det har jeg ikke, kan jeg sige dig. Okay, så det er... Snakker du om? Ja. Tag hashen. Ja. Prøv lige overveje, hvis vi har haft diamanten den her gang. Nå, det kunne være dejligt. Ja. Hvor er de her to mennesker henne? De er... Ham den anden, han står helt der. Ja. Jeg tror ikke, jeg tror godt, man kan... Den her, den kan nemlig godt skyde, mens man sidder ned, så prøv at se ud foran. Den der machine pistol. Bare tryk F. Bare tryk F. Jamen, jeg trykker F, den sker ikke helt noget. Hvis jeg kalder det, bare skyder den. Så, kan du trykke F nu? Inden du vælter. F. Der sker ingenting. Kan du prøve at gå ud til gunnen måske? Så holder jeg lige stille. Prøv lige mellemrummet, så... Altså, det kan ja. Ja, det er bare sådan, så du har et eller holdt fast i. Og I kan sige på optagelsen, jeg startede med at optage allerede ind i ubåden, og vi har kun brugt 14 minutter. Full stealth, 2 millioner, et af de værste primary targets, og elite challenge. God damn. Fik vi ikke det værste, eller mindre? Ja, der er den, der er en tequila flaske, som jeg laver, og jeg laver en guide på det her med, hvad det hedder, payouts. Den kommer nok højst sandsynligt ud før den her video, faktisk. Men tequila-flasken er mindst værd, jeg er ret sikker på. Så kommer den der halskæde. Så er der files. Og så var der, hvad fanden er det der andet der? Ja, det var det der beer-kontakten. Ja, det var en eller anden mappe. Og så, ja. Og så er der diamanten. Og så er der den anden kinguru-ting. Den er 1,9 værd, og det er sådan til specielle events. Ja, okay. Ja. Jeg tror, vi klarer den på lige omkring 13 minutter. Og hvis ikke det var på grund af dit F, så kunne vi få et halvt minut hurtigere. Men den der machine pistol, fuck den er syg, også fordi man kan bruge den, når man sidder ned. Ja. Det gør bare det så meget nemmere, når man skal ud af havnen, men ikke behøver til nogen til at stå ude foran. Nå, det er perfekt først. Jamen det er på grund af, at du tog... Det var... Ja. Kan vi så ikke også lige få bonuser? 11 minutter! Hvad? Hors! Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så, mand? Okay, det er imponerende nok. Yep. Men vi får kun 50.000 ekstra, på grund af, at det ikke var hard. Dang it. Ja. Hvad er min hoved for det hard? Jeg tror, det hvis vi røver det lige med det samme. Åh, jeg flashbanged. Hvad er vi røver det lige med det samme? Ja. Men jeg tror, på de her flotte statistikker, så tror jeg, at jeg siger rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og vi ses i min næste video. Hej hej.